To store højprofilerede mordsager har rystet den danske befolkning. Deres umiddelbare sammenknytning giver folk slemme gisninger om, at det er en ny seriemorder, der er på banen. Politiet er derfor i højeste beredskab, da frygten om flere mord er stigende. Politiet melder på et pressemøde i formiddags, at de har flere mistænkte og forventer en sigtelse i løbet af de kommende dage. Det er godt nok en grim verden derude. Ikke en verden for en lille en. Det må du ikke sige. Det er bare som om, at tilliden til, at der er nogen, der passer på ens kære, det bare bristes gang på gang. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Vi skal jo holde os inden for lovens rammer. Vi kan jo ikke bare straffe alle de mistænkte. Vi lever jo trods alt i et retssamfund. Det kan jo godt være, men tænk, hvis det var din egen datter. Jeg skal nok gøre verden et mere sikkert sted. For dig og for vores datter. Det lover jeg. Det her er den største mordsag i mands minde, og vi er på bar bund. På bar bund? Ja. Derfor sætter vi alle ressourcer ind, og du er på som lead. Jeg har fundet den perfekte marker. Werner Godfredsen. Werner Godfredsen? Ja, han er det bedste vi har. Han har masser af erfaring, og han har sagt ja til at have den her sidste opgave, inden han går på pension i næste uge. Skibet her tror jeg er færdigt. Det er slags 8 sager. Godt at se, at du allerede er her. Jeg har brug for, at I går i gang med det samme og finder ud af, hvad du står bag det her. Jeg forventer en sigtelse inden for løbet af den næste uge, så der er ikke tid til, at I kan gå på bar. Lad os bare komme i gang. Hvor starter vi? Justice. Hvordan hænger det sammen? Har de noget til fælles? De er begge to nogle privilegerede møgsyn. Hvad for noget? Det er ikke første gang, de er involveret i en kriminel sag. Hende her, hun har været involveret i noget hvidvask, og hende her har misbrugt sin magt som politiker. Begge ofre har haft den samme advokat. De kan sikkert få noget ud af det. Jeg vil lige meddele til stationen og sige, at vi kører derud. Nej, det behøves vi ikke. Det er for meget papirarbejde. Vi kan bare køre ud. Kan du ikke sætte mig ved kirken her? Her? Hvorfor? Fordi jeg har en kilde i den lokale præst. Det kan være, han har noget interessant vedrørende sagen. Skal jeg så ikke bare tage med så? Nej, det behøves du ikke. Det tager ikke så lang tid, du fortsætter bare. Begge to nogle privilegerede møgsyn. Hvad foregår der her? Denne præst er langt fra hellig. Han har syndet, og det er vores pligt at udføre retfærdighed. Hvad snakker du om? Denne sønder har begået grusomme handlinger. Jeg har gransket hans mørke hemmeligheder,
Når loven svigter, må vi selv træde til. Vi er ikke dommer. Det er ikke vores opgave at slå ihjel. Når selv en synder som ham kan gå fri, der er systemet ikke mere. Så nu giver jeg dig et valg. Færdiggør nu mit arbejde. Det kan ikke være rigtigt. Vi er ikke mordere. Forstår du ikke, detektiv? Vi er ikke mordere. Vi er retfærdige. Men. Du giver mig ikke noget valg. Tænk, hvis det var dine øjne, der var. Du har taget det rigtige valg. Du har nu gjort verden til et mere sikkert sted for din datter.